Det er et beslutningshjul, der kan hjælpe jer med at sætte en retning. Det ser sådan her ud, og lad os da lige give det en tur. Bare lige for at udrydde enhver tvivl, så tager vi den lige en gang mere. Sådan. Ja, her er det en tydelig opfordring til at få set på, hvordan jeres porteføljer af ejendomme kan give mere værdi ved at kigge på de materialer, der er i nedrivningspipelinen, og sammenholde dem med de projekter, I har støbeskeen til opførsel. Hvis I vil inspireres i den sammenhæng og sørge for, at I ligger rigtig godt for land, så kigger vi gerne forbi jer til en lavpraktisk snak.